Vi har været her før. Nummer 1, Marco Blå og Julbæv. Nummer 6, stort tillykke med de 50 år i center. Og vi er ved at være klar til anden halvleg. Der gik denne gang. Vores gæster fra BK Frem har foretaget to udskifter i pausen. Ud er gået med nummer 15, Kasper Kempel, og med nummer 13, Bildor. Ind er kommet nummer 14, Magnus Rasmussen, og med nummer 11, Daniel Holm. Vi har netop haft en mand rundt og tælle, hvor mange tilskuere der er i dag. Vi er i dag her på Leo Ground samlet 675 tilskuere.
Kom her, skal være blå, gutter! Kom her, Lis! Out, man! Den er blevet et i det dag, og du lavede et fint mål. Kan du prøve at fortælle om mål? Jo, men jeg tror, det er et indkast ude i siden, som på en eller anden mærkelig vis ender hos Adam, som så sparker den over sit eget hoved og tilbage i feltet. Så har jeg taget en position ved pletten, og så first-timer den over i sidenettet, så det var et dejligt og befriende mål. Ja. De virkede stærke set udefra, og var godt med i kampen med oprykkerne fra Skovshoved. Hvordan føler du, at deres styrker var? Jo, altså uden at sige for meget, så var det helt klart et af de bedste spillende hold, jeg har spillet mod i anden division. Og det lyder lidt paradoksalt, når de kommer fra Danmarksserien. Men jo, jeg synes, de er virkelig, de spiller godt. Selvfølgelig skulle vi også have været bedre, især i første halvleg. Men på bolden og spillemæssigt, der er kæmpe ros til Skovshoved. De kommer til at få mange penge, eller point i år, det er jeg sikker på. Ja, de har nok også mange penge. nu har vi to uafgjorte mod to oprykkere. Jeg ved godt, at du siger, at de var gode Skovshoved, men to point og ude af pokalen. Er det godt nok, eller har vi fået en skidt start, eller ja, hvad tænker du? Du siger det lidt selv. Det er ikke godt nok. Det ved vi alle sammen godt. Vi ville gerne have haft 6 point. Sådan går det ikke altid. Jeg synes, i dag kunne man måske være tilfreds med et enkelt. Mod Hillerød skulle vi have vundet på hjemmebane. Men den her verden, den er sort og hvid, og vinder vi på lørdag mod Næstved, så er vi jo lige pludselig med igen, ikke? Så og ubesejret. Er ubesejret også, ikke? Så lidt skal der til, kan man sige, ikke? Så en sejr på lørdag, så er det lige pludselig været godkendt, synes jeg. Det er fedt, fedt. God træningsuge, og vi ses igen på lørdag. Ja, lige præcis. Ja, hej Simon. Hej. Den blev 1-1 i dag, og jeg har lige talt med fra Bålsgaard, og han siger, at det her Skovshoved hold, det var det de bedste andenlivshold, han har mødt. Og det er jo meget flot, flot ord, og I oprykker. Hvordan har I fået skruet sammen? Altså vinde 3-1 i Næstved, og så næsten tage frem i dag også. Hvordan har I skruet det her gode hold sammen? Jamen, det er kommet sådan meget indenfra. Vi har en træner, Michael Jørgensen, som jeg har spillet sammen med i min Brøndshøj-tid, som har sammensat en rigtig god gruppe af først og fremmest gode mennesker. Men der er selvfølgelig også den ting i det, at de her drenge, de kan spille fodbold. Og vi er ikke bundet ind i nogen som helst systemer. Vi er ikke blevet traumatiseret af at skulle træne 6-7 gange om ugen og blive tærpet i forskellige måder at spille på. Vores spil skal komme fra den enkelte, og så bliver det så selvfølgelig sammensat, når vi så er mange individer, der kan tænke fodbold selv. Fordi alle kan spille fodbold, det er der ingen tvivl om. Men det vigtigste for os i hold, det er, at vi ikke føler, at der ligger et system ned over os. Så vores opgave er sådan set at gå ud og opfinde fodbold selv. Og ikke at have nogen fast måde at spille på, men det skal komme fra os selv. Så det er sådan det, der sådan er hovedtrækkende i den måde, vi godt kunne tænke at spille fodbold på. Og det gør os også ret svært for vores modstandere at læse, tror jeg. Fordi vi har ikke en bestemt måde at gøre ting på. Det kommer sådan lidt fra kamp til kamp. Ikke at vi ikke ved, hvor det hele kommer fra, men det ligger på ryggen på meget af det, der sker derinde.
Det lyder fedt. Det lyder som, at I har det godt med det, også på den måde. Jamen, det har vi. Ja. Altså, så længe, at der ikke er... Selvfølgelig er der en katalysator, som er vores træner. Men alt det, der kommer indenfor, det kommer jo selvfølgelig for os spillere. Det er derfor, det er sjovt at spille fodbold i Skovshoved. Ja. Jeg talte med nogle af dine gamle folk fra AB i går faktisk. Og de sagde, at det var noget med, at du skulle trappe ned med fodbold. Og så lige pludselig så ligger AB og Skovshoved på samme niveau. Det var jo ikke planen helt. Nej, det var det bestemt ikke. Altså, jeg var selvfølgelig rigtig glad for den tid, jeg havde ude i AB. Og havde egentlig gået og syslet lidt med, at det skulle se at være slut på topplanen, eller hvad man kan sige. Også fordi jeg er ved at få en lidt større familie op at køre, så der er ikke så meget tid, som der var førhen. Og så fik jeg en god snak med Michael Lærne, som jeg omtalte før, at jeg kom herud. Jeg bor selv herude i området. Og så pludselig, når man sænker ambitionsniveauet, og man ikke begynder at gå i gage et eller andet, så kommer det hele bare stille og roligt indenfra, og det er det også gjort i mit tilfælde. Ja. Så jeg skulle... Hvad kan man sige, forny min egen måde og min egen tilgang til spillet på, så det er kommet helt af sig selv, men selvfølgelig ikke uden min egen indsats, og selvfølgelig ikke uden de her drenge, som har fået mig til at starte af, og igen, det der med at den her klub er ikke ligesom alle mulige andre fodboldklubber, hvor tingene er meget struktureret og så videre. Her der, altså, vi har stort set ingen regler, vi må gøre lige, hvad der passer os, både på og uden på banen, så det frigiver noget energi. Hvordan ser du så frem mod 9. september herude på banen mod AB? Jamen, det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg havde ikke min vildeste fantasi tur at tro på, at jeg skulle spille mod AB i en betydende fodboldkamp. Så det glæder jeg mig meget til. Først og fremmest at se mine gode venner ude i klubben, som jeg stadigvæk har fin kontakt til, og ikke mindst fansen, som betyder rigtig meget for mig, som var... Jeg vil aldrig glemme den oplevelse, de gav mig i min sidste kamp, og alt den tid, jeg har spillet derude. Så dem glæder jeg mig rigtig meget til at se, og hvis jeg kunne trykke hånd med dem alle sammen, så vil jeg gøre det, men det bliver sgu svært at få tid til. Fedt. Held og lykke videre turneringen, og mange tak for det. Tusind tak skal du have.